De slap fra dem, hva? Kom, kajen ligger hernede. Indtag jeres positioner. Skifter. Modtaget. Skifter. Modtaget. Skifter. Modtaget. Skifter. Der er skibet. Der er den. Edderkop til bisværm. Stram nettet. Den er mellem containerne. Nej. Men, Rita. Altså, det har været... Du er altid bedste ven. God rejse, Hugo. Altså, Rita, jeg... Pas på! Løb! Køler! Skynd dig! Sprang i vandet. Så fang det dog! Jamen, det er væk. Hold så op med at stå der og glo. Fang så det lille dyr. De fugle ikke tingene. Los mig, jord. Hold så kæft, din hysteriske åndsforsnottede smertso. Jeg er færdig med dig og dit fjollede dyr. Kom, du lovel. Jeg er heldigvis også ligeglad. Jeg hader alligevel det dyr. Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad med alt.